Hej, Per. Ja, Hvordan har du det? jeg har det godt. Jeg savner dig. Nå, det gjorde du ikke sidst, vi snakkede sammen. Nej. Nej. Men det er måske længe siden, du har fået noget på den dumme. Hallo? Altså, ved du hvad, det ved du godt. Ja, vi skal nok helst foretrække at kalde det den grimme. Du ved det godt. Eller kummerrækken. Ja, nu skal vi jo ikke sige det og afsløre det her, men vi kan godt afsløre, at din pik er så lille, så den ikke engang kan hænge. Sig det så til mig. Skal der have mere af din frækkert? Hva? Skal vi virkelig lukke op for lorteposen? Så kan du kraftigt blive revet rundt så meget, så du ikke kan se dit eget røvhul i flere år på grund af ar. Hvad siger du til det, din Jeg kan tvinge dig ud i en polsk spagat, du med motorsav, rivejern og strammer hele lortet. Og bagefter, du, så kan der få pikspiller omgang i portvinstuden, du, så røvhullet snapper efter skjorten, du. Det er så blåbærarmen, der kommer helt op og støde på ryggen, ikke? Hej. Men så skal der have trukket stueklaværet op igennem et andet hul for nakken, og bagefter banket tænderne om til et klapklaver. Ringer du så til mig? Det kan du fandme tro, jeg gør, du. Giv mig dit nummer. Så kan du satme tro, du bliver revet rundt. Så bliver du afstraffet som en kælling. Så bliver du spændt fast som en hund. Kan du høre mig? Er du ikke dejlig? Hvorfor for meget portvin, mand? Hva? Du er lam i kæben. Sådan er det går lortet ned, når man drikker sit eget pis. Skal du ikke have sød pige her? Jo, hallo. Jeg hedder Tove. Skal du rives rundt, mand? Jeg er tungmetalsarbejder til hverdag, jeg hører kun saxeren. Hvad skal du, din drengerøv? Skal der rives rundt, hva'? Nå, kæft, mand. Skal der have trukket hele mit sofamøblement op igennem røvhullet og banket ud igennem dine fede kinder, hva'? Lille trompetluder, mand. Nå, skal jeg banke patvorterne op under armhulerne på dig, så du skriger efter mere i flere år, mand. Så kan du læse klokken som en solur for din pik i panden, mand. Ved du hvad, gør med dig, lille ven? Jeg klipper dit røvhul op imellem ørerne på dig, så kan du sidde der og pille i det mere, end du allerede gør i forvejen. Det kan jeg godt svære på. Nå, kan du det? Det kan du kraftedeme tro, jeg kan, mand. Min klitoris, den vejer mere end et nytårstors på et godt år. Ved du hvad, gør med dig? Hold kæft. Nå, skal du have rykket hofteholderne helt op om kraniet, du. Så kan du kraftedeme stå der, mens jeg losser dig af røven med sikkerhedsstøvler på. Idiot. Hvad siger du? Skal der rulles i fat? Idiot. Skal der rulles i formaldehyd og dubes med mel der, hvor det sviger allermest, mand? Nå, har lært lidt på et eller andet stand der røvfugl af begge to. Ved du hvad, jeg gør ved dig? Ved du hvad jeg gør ved dig, du? Ved du hvad, jeg gør ved dig, din idiot? Ved du hvad jeg gør ved dig, din lille leder? Jeg banker dig simpelthen så meget. Jeg kunne lade dig sammen, som om du ligner en tændstikæske. Hvis du ikke ligner en tændstikæske nu, ikke også? Så kommer du til det. Farvel. Ved du hvad, du kan bare komme an, mester. Ved du hvad, jeg skal rive dig rundt så lang tid, så du kun kan sige én ting bagefter. Det er mor, fordi det er det eneste fisse, du får, mand. Ah, skal der have kindheste, smørfin og håndmad og hele lortet, mand? Er du sulten, så skal jeg fandme smøre dig en pakke håndmadder. Det er der, du. Kraften med sådan en sammenkogt møgluder som dig, mand. The girl them skill archie. Shonda Paul, some give it to, some give it to, some give it to our girls. Fight.